De bruger traktor i deres arbejde. Det er dem ikke må imellem om natten, de boller. Når de er fri, roder de med traktor. Skal det fandme passe? Gør fandme ikke. Hvis det har motor og oser, er det godt. Det er plusvitaminer i form af røg. Jeg skal sætte mig ikke her en elbil, det er helt sikkert det bedste. Og det kommer ikke til at ske. Men her i sæson 3 står lægkatten temmelig stille. Gammel traktor og gamle damer, det smalte sig fra. Der er kun døje med det lort. Corona har ramt traktorsporten, så der er næsten ingen træk. Der er ikke så meget, jeg går ved, jo. Der er to ting, vi ikke er herovre. Det er vejr og så corona. Har der været nederen over af helvede det? Og man har brugt så mange timer på noget, så man jo også gerne at vise, at det kan. Men ja, det ville det bare ikke rigtig over. Candice Poul stod bare aflyst, og det, jamen, det er ren elendighed det hele. Men der er alligevel nok. Slut. At se til. Jeg siger, at de er skrækkelige dyr. Nej, det er de ikke. På en eller anden måde, så tror jeg, at det er en opvågning for hele verden. Altså et eller andet sted, så tror jeg, man har meget godt af at prøve at leve anderledes. Ja, det gør han af mandag eftermiddag. Tim Lægkatten går op i andet end traktor. Det kan også godt lide mad. Om vinteren går de til madlavning. Det er sidste gang i dag. Der er to madmøder. Så. De skal have stjerneskud, og så skal de have pandekager med is. Så det er det menuen, den står på i dag. Nå. Steffen, hvis du lige snakker om det, får vi pakket bacon ind i fiskefilet, og så og så pandekager. Nå, så er det bare gået i gang. Så skal jeg en hyggelig aften. Nej, skal jeg brød og fiskefilet. Og, de skal, og der står, at der er også pænset ud af fiskefilet, de skal stiges, og en, de skal koges. Så det er ikke noget, vi føler om det her. Teamet har altid ekstra bacon med. Det kan nemlig bruges til alt. Jeg er nødt til at have lidt ekstra reserve. Vi er sådan en tynd dreng herovre. Vi skal have lidt ekstra. Og det er ikke noget, det var så længe at lave, tror jeg ikke, afhængig af, hvor hurtigt I er selvfølgelig. Men I kommer bare op og henter det, I skal bruge, og der ligger opskrifter rundt på bordet. Det er bare de der fiskeflere ind i bacon. Og der er til et stjerneskud på mand. Men derimod, så er der masser af pandekager til hver gruppe. Der er simpelthen sådan, så der er til 12 personer, men I er jo også landmænd. Så der skal noget indenbords. Ja, hvad er det der? Det er en adressing, jeg har. Det kan jeg lige lave. Så skal jeg riste brød og smør. Hvad er forskellen? Det er en dressing, jeg har. Jeg er ikke lige klar over, hvad det skal bruges til, men det kunne godt blive til dressing, det her i hvert fald. Creme fraise og mayonnaise og tomatpuré og sådan noget krydderi, jeg har. Vi prøver på at hver gang lige tage lidt bacon med, fordi at det kan altid passe til et eller andet. Så nu starter vi lige bacon først, og så starter vi brød bagefter, så har det jo lige lidt lækker smag. Men jeg ved ikke lige, hvordan det her det går til stjerneskud, men nu får vi at se. Det er hyggeligt lige at komme ud en gang imellem og så snakke med nogen. Især i den mørke tid, så er det ikke sikkert, at man sådan lige ser en hel masse, når ikke der er noget, der er ikke noget traktortræk, og der er ikke så mange arrangementer og sådan noget ellers. Så, ja, så kan man lige komme ud og få et par øl og noget at spise. Chris er på arbejde. Det går også stille og roligt. Han kører lastbil. Ja, det er i hvert fald det, jeg bruger mest tiden på. Det er i hvert fald der, jeg rykker en bedstløn her. Kan vi gå rundt her? Som vi så i sidste sæson, han flyttede i eget hus med kæresten, Henriette. Og ellers så kom vi over til køkkenet. Og det skal stort set bare forblive som det er. Det skal lige have en klat maling. Så der er mange, der griner og siger, at jeg ikke kan lave mad. Men hvis først jeg får en opskrift, og så jeg virkelig kommer i gang og har tiden til skat. Det, så kan jeg sagtens gøre. Det glæder jeg mig mega meget til at opleve. Jamen, det er nok værd med tiden. Haha, den finder man, hvis man vil. Så det jeg tror, det er bedst, at Henriette, hun står for det. Lige nu der er vi på vej til Lykke, men container, der skulle afløses ved en kunde. Efter han er flyttet sammen med Henriette, er han stoppet med langtur og har fri i weekenden. Så da jeg så købte ejendom, så synes jeg ikke, det var så sjovt, at du skulle ligge ud og sove ude hver dag. Og så kom jeg så til Jørgen og kører heroppe ved Karl. Så har jeg været der i lidt over årstid eller sådan noget. Og det er jeg sådan set glad for. Udover landbrug og traktor er lastbil noget, der altid har fyldt i Chris' liv. Da jeg blev 13, der startede jeg med at
der var jeg selvfølgelig, der passede jeg selvfølgelig kører også, men så kom jeg til at vaske glasbiler nede i Tors, en der hed Jens Andersen, og så hans far, Kari Aage. Og de havde 18-20 lastbiler og sådan noget. Og så skulle de, så blev de så vaske hver lørdag, så når chaufføren de kom og fik lavet papirer og sådan noget, så var det lavet sådan, så kom de og fik et rundstykke, og så blev deres lastbil vaske i mellemtiden. Og der var jeg så en af dem, der var vaske der, og ja, så var jeg med Jens uge kørende gangen, og ja, så tror jeg bare, at det er der. Så lige for at køre en egen, for jeg kører traktor ved siden af os jo, så det jeg tror, det ikke kun skulle være traktor, så lige komme og køre lidt af det her. Den her kører jeg med fast, mere eller mindre. Det plejer jo den, der ligger ud i. Og Chris går ikke til madlavning. Nej, det har jeg ikke tid til. Jamen, jeg er tit hjemme 4-5 tiden om eftermiddagen. Så har jeg sådan noget dyr, der passes også. Så er klokken, og jamen, det kommer an på, om der skal strøges den der, eller om der ikke skal. De skal fodres, de skal kigges til, og jamen, så er klokken hurtigt 7:30, nogle gange 8:30, og så er der nogen, så skal de lige have mugt lidt ud, og så skal jeg derud, og ja, jamen der er sgu bare ikke timer nok i døgnet her. I skolekøkkenet til madlavning for fine landmænd går det fremad. Det er ikke ordentligt. Steffen er pandemester. Alex er på dressing. Og kun én kern. Det er fantastisk. Det går udmærket indtil videre, tror jeg. Jeg ved ingenting om nogen som helst ting. Jeg er ikke kok. Salt og paprika. Peber. Ja. Har du noget af det, der skete her? Ja, jeg har masser. Kom med. Hold. Peber. Ja. Madhold er nærmest blevet en fast vintertradition. Ja, tak. Har du paprika? Nej. Jamen, det er nok lige for at samle alle kammeraterne og sådan, og vinteren i ungdom, så synes vi egentlig, det er meget spændende, det der med at lave en madlavningshold, og ja, det er nok også lidt atypisk, når det er sådan nogle drenge som os. Og ja, der er mange, der griner af os, men det er meget sjovt, at vi laver alt muligt. Fra gang til gang, så bestemmer vi mad, hvor vi skal spise. Så vi, ja, vi kan selvfølgelig ønske nogle forskellige ting. Men det er også mange, der ikke har noget at give sig til her om vinteren, så samles man lige og snakker og laver noget mad. En knivspids? Nej, det er nok ved at være der så. En dressing, det kan man nærmest ikke spille af, kan man det? Hej, Jørgen. Kæft, det smager meget af citron, det her. Det er da helt vildt. Kan man skjule citron med paprika? Nå, lidt sukker. Har I nogensinde prøvet at putte mørk chokolade i en sauce? I en brun sauce? Nej. Det smager mega godt. Så kan man lige gøre sig lidt tykkere, end man er i forvejen. Jamen, mørk chokolade beder jo ikke. Det gælder om at dumpe vejr, og så er hun lov til at komme igen over efter. Thomas har ansvaret for æggene. Det er sådan en rigtig kvindeting, det er så pelé. Ja, det er sådan noget nips. Ej, for sat. Nu gik det hul, Thomas. Men de har fået for lidt. Jeg tror, jeg vil revurdere min første skab dig, Thomas. Så du skal han ikke gå. Jeg tror aldrig, der er nogen, der sådan rigtig har bestået. Det må være de undervisere, vi har. Det er nok ny omgang af. Thomas er sikret en plads på holdet næste år. Ja, millioner, det ved jeg ikke lige. Nu må du godt sjoves, det tror jeg. Så er jeg sådan ikke så kredsen. Det ligner nok heller ikke en, der. Om jeg har en livret? Jamen, det ved jeg sgu ikke. Jeg har nogle stykker. Det er meget forskelligt, men det kommer også an på, hvad altså. Hvis det bare er en ganske stille og rolig aften der, så jeg kan godt lide en bøf, men jeg er heller ikke noget imod, hvis det er spaghetti og pølser, eller spaghetti og kødsovspølser, det generer ikke mig i, altså. Bare jeg ikke selv skal stå og lave, så har jeg alle livretter. Jamen pizza, det kan jeg godt lide, det må jeg andre må sige, det er også fordi det er nemt og hurtigt. Men kartofler, gamle danske retter, det er det også. Det er slet ikke noget, der er ringe. I sit job som chauffør kører Chris i hverdagene. Ja, stort set kun container, jeg kører. Han har også skraldebiler, men det kører jeg aldrig. Det er sådan, jeg skal have mine 37 timer ved Karl, og det er det, jeg er ansat til. Men det sker heller ikke, når der er lidt mere, det giver også lidt ekstra i pengepungen. Det er at tømme container i
Frederikshavn, Jøring, Aalborg, og så er der de ture der, vi kører til Varde der og tømmer og ture igen. Det er sådan set hovedsageligt det, jeg kører, det er de der par ting der. Ja, det er ikke så ringeligt. Det kan jeg godt lide. Jeg prøver at tænke at være kloakmedarbejder i sådan noget vejr som det er. Ja, så går derude og bliver våde helt andet. Det gider sgu ikke. Fy for særligt. Chris har nået sin destination. Ja, nu hjælper jeg på i hvert fald. Så skulle bare lige se, om finde ud af, hvor den skal stå henne. Jeg vil ikke satse på, at den skal stå ved siden af den anden, vi har til at stå. Simon, den der container op til ravnsmedet der. Skal den stå bare ved siden af den anden, eller hvad? Ja. Jamen, jeg sætter den bare lige spændt ved siden af. Ja, det er bare i orden. Det er godt. Ja, hej. Jeg lige lidt men det er sådan det er. Så, nu vil vi til Jøring igen. Så skal I med alle andre. Bacon er klar, og Thomas prøver at leve æg igen. Det kunne Thomas godt tænke sig at lære. Rødspætten spraller på panden i rigelig margarine. Dem der på skrummet derovre, de har valgt at smide dem der ind i ovnen. Jamen, man siger jo altid, at man skal tilbringe til dem. Det er sende lykke, så vil jeg dem spørge med margarine i sådan for. Det er ganske fint, de skal bare lige have lidt mere. Er de vel nok det bedste? Ja, altså, de laver lidt deres egen regler. Altså, der er ingen af de andre, der er bacon, men det er ikke første gang, at de har ekstra bacon. Jeg ved ikke, hvad det er, der sker derovre. Alex kaster sig over det grønne. Det er meget gerne på. Til stjerneskuddet. Det er som meloner, så kan man lige høre, at de er klar. Var det en hel agurk, vi skulle have været, eller hvad? Jamen, var det ikke kun 6 tomater? Er der en almindelig kniv i stedet for den her? Han er næste kål. Økologi er ikke noget, de arbejder i her. Så spørger madmor om. Det tror jeg ikke, der er rigtigt, der er noget af det. Det vil du ikke betale for. Det er solide måltider, der bliver lavet her i køkkenet. Ja, det vil jeg ikke. Carbonader, tror jeg. Ja, det vil jeg ikke. Stikflæs, det er også godt. Det har jeg også fået en gang. 2 gange måske endda. Det vil jeg ikke. Det er meget almindelig mad. Så det kan man lide det hele. Lægkatten smid. Og har vi her den første her. Stå for dessertpanikærerne. Nu må vi se. Den skal lige smages også. Vi begynder at køre nu. Nu må vi få mælken her lige. Steffen og Alex tøjtes lidt om grøntsagspynten. Jeg vil gerne have dem i skiver. Altså, du ved godt, sådan i skiver, så skruer op, så de står sådan. Eller sådan, du det skal have lidt for langs. Det får jeg ikke. Så ligger også. Nej, sgu da ikke. Skal jeg så skære dem halv i hjem? Nej. Kom, han kniv. Hold da lige ved. Okay. Hvorfor sådan der? Er det bedre? Ja, fordi så skal du gøre sådan der. Glemme. Og så? Glemme. Hvorfor får man skrumpe skrå, hvis det gør noget? Så kan jeg større tværsnit på dem. Har de for 5 nu? Thomas beslutter, at ikke passion nummer 2 er fed nok. Det er ikke så ringe. Der kan man aldrig regne med. Denne gang er han mere heldig. Det er bedre, her. Der er fremgang. Jamen det ved jeg ikke, hvis man er betalt for sådan et rødt mærke, så skal man bare have lov til det. Men altså, tror jeg ikke, der er noget med hverken, at dyrene har det bedre eller nogen ting, og jeg tror heller ikke, det er bedre for miljø på nogen måde, så jamen, det ved ikke det. Det må man sige om. Ja, nu skal man passe på, hvad man siger. Det er ikke mig. Det er jeg sgu ikke. Altså, det er ikke mig. Det er... Jamen, økologi, jamen, det er helt fint, dem, der vælger det. Det skal de gøre. Det er så konventionelt landbrug, jeg kommer fra, hvor jamen, det bliver drevet konventionelt, og jamen, der er der nogen, der er for, og nogen, der er imod. Ja,
Henriette, hun skal ikke købe økologi i hvert fald. Jamen, det er også i hvert fald. Så hvis hun køber økologisk mælk, så åbner jeg så hele øvrigt. Det vil jeg ikke betale for. Det vil satme ikke. Jamen, der er jo bare nogen, der har en holdning om, at det skal være økologisk, fordi at det er det bedste. Men det er stensikker, hvis jeg for eksempel går ned i en almindelig dagligvarerbutik, og så spørger nogen, hvad er det for et stykke kød, du har i kurven? Jamen, det er sådan en... Jamen, det kan være en hamburg, hvis nu de siger det. Nå, det er fint, nå. Jamen, hvor kommer den så oprindeligt fra? Jamen, den kommer nok fra Danmark, ja. Men det er jo faktisk tit, hvis man kigger bag på dem eller foran, så er de jo oprindeligt Polen, Tyskland. Og ja, hvis man ser i kvægproduktionen kød, jamen, så kommer det også fra Holland og Tyskland. Nogle store marker, og der kommer jo også noget fra Afrika og noget fra ja, USA, ja. Jeg har arbejdet på det økologiske landbrug, så det er ikke, fordi jeg ikke har prøvet det. Men det er ikke mig. Det er det her, hvis du har noget dyr og noget, der er syg, og så må du ikke behandle dem med det, og så må du ikke behandle der, og så må de kun behandle så og så mange gange, og så skal de være der og der, og nej, det er et håbløst projekt, det der, efter min vurdering. Det skal man da bare have, hvis det er det, man tøs, men jeg tror ikke, man gør noget bedre for miljøet på nogen måde. Og så er det egentlig, da jeg tænker, jamen hvorfor er vi ikke køber dansk? For hvis nu vi vil hjælpe os klimamæssigt, så vil jeg også sige, at danske produkter, når vi er nogle af de bedste rent klimamæssigt også, så skulle vi også købe danske produkter. Men jeg vil så også sige derimod, hvis man skal købe udlandet, så køb for guds skyld altså økologisk, når det er i udlandet, fordi at, jamen, de har nogle helt andre normer. Når der er mange folk i verden, der sulter, så er det kanskje ikke... Ja, så det kan ske lidt mærkeligt ikke at dyrke det så effektivt som muligt. Ja, ja, det kan godt være, at de siger, at det er dyrevelfærd og sådan noget, men så kan de sgu komme ned og se min i hvert fald. Det er i hvert fald mindst ligesom meget dyrevelfærd, og jeg vil nærmest påstå, at det er mere dyrevelfærd. Så nej, det er økologi, det er jeg sgu ikke mig i. Chris begyndte at køre lastbil for at have noget i vinterhalvåret. Så det var, der var jeg jo arbejdet hele året rundt, i stedet for ved landbrug, hvor det ligesom dør lidt ude i vinterhalvåret. Ja, så blev det bare så. Fordi det var jo meget eksportkørsel, dengang jeg vaskede lastbiler der. Det var jo udelukket eksporten næsten. Og det er i hvert fald en ting, der helt sikkert vidste. Det gider jeg ikke. Jeg har købt en seng, fordi den kan jeg godt bruge derhjemme. Og Egon også kom hjem, kan jeg se. Ja, det hjælper på. Spar hjemme og lave papir, og så er det der. Du vil også være færdig. Jeg skal bare lige have skrevet den sidste seddel her, at jeg har leveret en container. Og der så har vi der. Vi har den cirka. Ja, gør du bare det. Det sker der ikke noget med. Nemlig. Ja, jo, lige nok. Det går jo, Peter. Fint, tak lige imod. Hvad har du tænkt dig, at jeg skulle i morgen, Karen? Har du fået nogen af det? Ja. Vi begynder nok med lige at tage Føtex-komprimaterne med ud her, ikke? Ja. Og så har vi lige der på forsvarsfiduser derude. Ja, og så tilbage til jer. Ja. Jo, jamen så tager jeg bare dem om tidlig. Jamen så siger jeg tak for i dag. Ja. Jo. Steffen, har du ristet det franskbrød der? Ja, det skal jeg lige til. Så skal der ristes brød igen i margarine. Så bare lige have lidt her i margarinen, så er det bedste. Så glider det ligesom nemmere. Så hvis jeg kan se rigtig tyk, så smører vi lige engang lurpakke ovenpå, inden vi lægger fisken i. Så skal også stoppe til mig i margarine, så der skal smøre til. Det er madlavet finere mænd, det her. Jeg lige får lov at tørre lidt, så kører det sgu. Så skal det anrettes. Det er fandme ikke gør bedre end det på hotellet, det her. Teamet er de sidste. Så skal vi have, hvad skal vi så have? Skal vi så have noget af det her snallerbak? Ej, nu ringer du, skal have mig her på først. Jamen, så på det først. De andre hold spiser allerede. Ja. Men så skal vi ikke fejre i dag, hvis vi er sidst færdige. Nej, det er jo det gælder om. Det gælder om, at man er sidst færdig, så man er fri for at fejre.
Sådan der. Rimelig bum. Skal vi have de ekstra filéer med på en tallerken, eller hvad? Ja. Så er det ind i spisetid. Skål. Skål. Så var jo madsmanden, det blev lavet ude i byen. Så skal vi ikke gøre det igen. Jeg håber på, at der er nogle folk, der er pænder til anretten, vi er. Tror du? Det er ikke mig. Og æggene, de er blevet præcis. Det er helt perfekt, ikke? Som de skal være. Ja, fanden, Thomas, det er sgu, at du kom helt af heldig, jeg sad med. Og der vil jeg nok se streg under held. Det er i hvert fald også smørstykket, det er franskbrød her. Nu skal den lige have sådan lidt smørbrød. Han får sådan et stykke tørt støvsbrød. Vi skal jo have noget liv af. Sådan nogle små, tynde drenge. Jeg kan se ikke noget at stå imod i verden med. De er godt tilfredse med resultatet. Det kan godt spises. Det er faktisk. Det er lige så godt som det på hotellet, det er helt sikkert. Men jeg skulle hilse at sige, at bacon passer fint til stjerneskud. Ja, ja. Bacon, det passer godt til alle. Det er vand, køber det. Ja, det er sådan lige godt på vej. Før desserten skal lige oparbejdes en fornyet appetit. Det er også godt køkken, når man lige kunne ryste og være rent, man skal spise. Ja. De har ikke lavet skidt lige, vel? Nej, de står bare der og står og kigger. Nu er han nu er med hjem. Thomas, du vil ikke hjem til bittemor og så vise, at nu har jeg lært det. Ja, Tim, jeg har lært det med dig, unge. Og her er KUE. Det tager nej, hvis jeg skal. Jeg skal have en. Skal vi lige, lade den stå lidt? Ja. Ja, nok. Er det nok? Spis du dem bare. Jeg er godt op, at maskinen den virker derhjemme. På vej hjem fra arbejde tager Chris forbi en mark, han har lejet til nogen af sin køer. Men det er ikke sikkert, at de vil snakkes med. Kom til, boys her. Nej, de har givet ikke snakkes med. Men de ser fint nok ud. Næste stop er den fædrende gård. Vi tager ud til min mor og far for at kigge på dyrene, inden det går hjem med. Her har han en del køer gående. Med kalde, så tror jeg, der er 30 eller sådan noget. Dyrene fylder en del for ham. Jamen, det betyder mig, at det har altid været vant til at vokse op til, at vi har nogen at gå ud og kigge til at passe. Og ja, så er man. Du fælder, 84. Du fælder. Ja, du fælder. Jeg er ikke sikker på, at hende er stor kald, for hun er med kald. Det er ikke så godt. De to andre, de skulle gerne være. Og nu især hende der, som jeg siger, der nok ikke er med kald. Hun er så kælen, at selv børn på over og to, de kan gå ind til hende. Og så står hun bare lige stille. Det betyder også mig. Hvor kan det være, hun kommer? Chris' far kommer ud. Kom til. Kan du komme over der? Chris har købt en anden gård, men mit helst har overtaget barndomshjemmet. Ja, det er hjemme. Men mor og far, de ville ikke sælge. Så måtte jeg jo finde noget andet dengang.
Det er delt med en god kald, den der 167. Det er mærke nok, de er gode på det andet, ikke også, dog? Ja. Jeg kan ikke forstå, at 36, hun er ikke snart vil til, at han har kærlighed for. Hun er tyk nok til her. Men jeg synes også, den kvige, hun har lagt, tager lidt yver fra igen. Og så er Batman. Men han ligner sådan en Batman i ansigtet. Jeg må ikke kalde ham Harske Hubie. Det har vi haft en, der hed. Det var sådan set planen, han skulle være spist. Men så her en tyre, han ville bestemme for mig. Han var ved at ryge på en gravmaskine ude i Engen. Så kom han til Hjallup, så kom han hjem med far i stedet for. Det er mest for fornøjelsens skyld. Men også fordi vi har jo noget engareal eller noget, der skal græsse af os. Om det skal græsse eller brakpulse af, så vil jeg hellere græsse der. Og så fordi jeg godt kan lide at have dyren. Ja, rigeligt. Ja, nok til alle. Så er det blevet tid til dessert. Jeg er sgu så sulten. Nå, det er en opvask. Ja. Prøv lige at opføre lidt ordentligt, Thomas. Det er sidste gang. Så de to madmøder skal lige have en tak med på vejen. Jamen, som sagt, tak for 10 gode gange. Tusind tak. Værsgo. Jamen, I er for vakker. Ja, ja. Men så vil vi ikke have noget ros eller ris. Jeg vil lige give dem hånd. Jeg starter med, at jeg tænkte bare, at jeg rød mig ud i. Men altså, jeg vil sige, at det har simpelthen været så hyggeligt. Og I er sådan nogle kanon gutter. Og det er sjovt at se, at selvom I får den samme opskrift i fire hold, så kan det godt være fire forskellige ting, det ender ud i. Men, og I laver lidt jeres egne regler, men det er, ja, I er bare så skønne at være sammen med. Frisk pust. Så hvis det ikke er helt tosset, så med det. Så er vi måske klar til at være her igen næste år. Tænker vi. Ej, men I har faktisk bare været så gode, så det går fint den gang. Der er aldrig nogensinde noget, der er brændt sådan fuldstændig på. Ej, I har bare været så super, og det har bare været så hyggeligt. Så vi har ikke bestået nogen af os. Ej, men det er derfor, ikke helt, men altså derfor er I jo nødt til at komme igen næste år. Tusind tak for den her gang. Næste gang skal der laves huller i værkstedet. Jeg har boret hul i bunden af koblingshuset, så vi kan komme ind og justere vores svingkøbning lidt nemmere. Det er uanset, hvor mange timer vi bruger på. Jeg skal sætte mig ikke en elbil, det er helt sikkert og vist. Og det kommer ikke til at ske i. Og det er da også pisse træls, når man kører tørre ude på landet. Så skal man fandme hen til en stikkontakt for at få noget i, når man ikke bare kan have en dunk mere. Kom til mig så! Vi skal hjem til Chris og Henriette. Der står en brandbærer der, måske. Prøv at hente. Ja, det gør Sæf også. Frem. Det er de her Sæf af brandbærer der. Hestene, de tåler det ikke. De er giftige, og så spreder de sig som... Vinteren har de også brugt på at fejre Thomas, der er blevet 30. Så kom de med en vældig skulptur og satte i min forhave. Det var sådan en gammel slamsud, så der står AKSU, og så står der sådan noget med Thomas derpå. Så fik han også lidt olie og melasse, og ja, vi har også noget, når man kan kigge køren, så noget med noget sukker i det, og også noget klister. Noget. Og så er der jo lige det der corona. Har der været nederen over helvede til? Der er ikke sket en ski. Og man har brugt så mange timer på noget, så man jo også gerne noget at vise, at det kan. Men ja, det ville det bare ikke rigtigt i år. Det har heller ikke været noget stor fest, og ja, det er sgu træls, men... Det er ens for alle, det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Jeg er jo sær, at man godt kunne blive snart væk, i hvert fald, så vi kan komme i gang. Det vi ikke har i hovedet, det har vi jo så i en svensknøgle.